Hej! I dag vil jeg gerne vise jer, hvordan man laver en bruger på vores hjemmeside. Det første du skal gøre, det er, at du skal på vores hjemmeside, som er www.kingswing.dk. Efter du har gjort det, så vil du blive ført til vores forside, som ser sådan ud. Når du er kommet ind, så trykker du på den blå boks, som hedder registrer. Du vil til det automatisk blive ført til den her side. Her udfylder du et navn, en e-mail og et Steam-ID. Og et Steam-ID, det kan du både finde via et console, hvis du er inde i Counter-Strike eller et andet spil, og du får åbnet en console. Så kan du skrive status i selve konsollen, og så vil dit Steam-ID dukke frem sammen med alle andre spillere, der spiller på servers. Det du også skal gøre, det er, at du kan signe ind med den her knap her. Det kan du også se, når vi holder musen over. Log ind til Steam, og lad systemet hente dit Steam-ID. Og det vil vi helst gøre, fordi det er meget hurtigere og lettere. Når du trykker på knappen, så vil du blive ført til sådan en side her. Jeg er dog logget ind på min Steam-bruger, så der kan vi allerede se, at der vil den automatisk finde mig. Men hvis det er, at du ikke er logget ind, så vil der være et felt, hvor du skal udfylde dit Steam-navn og din Steam-kode. Og så vil du automatisk blive ført tilbage. Sådan, så kan du se, så er der hentet min Steam-ID. Jeg skal lige blive opmærksom på, at når man henter sin Steam-ID via den grønne knap her, så er alt det man har skrevet, alt det information man har skrevet før, det bliver slettet. Så det skal man lige skrive igen. Skriver brugernavn, kode, Steam-navn, det behøver man ikke skrive, det kan man godt. Lige nu der gør vi det bare, og vi kan også skrive et Skype-navn. Det er en god idé at skrive en Steam-navn og en Skype-navn, hvis der er, at man gerne vil have, at folk de kan adde en over hjemmesiden. Så kan de bare gå ind og kigge på ens profil, og så kan de adde en derfra. Så kan vi acceptere reglerne her, og så opnår vi vores bruger. Nå, dette brugernavn findes allerede. Så må vi hælde noget andet. Vi kan hedde... Vi kan hedde sådan en lang navn. Nå, det må jeg så ikke hedde. De brugernavn bliver ikke godkendt. Nå, så må vi hedde... Yes. Efter du har trykket på opret din bruger, og al din information du har skrevet passer overens med vores systemkrav, så vil det stå her med en grøn boks. Din bruger er nu aktiv, og du kan nu logge ind. Så trykker du på den grønne knap her, og så skriver du, hvad dit brugernavn er, og hvad din kode er. Og så vil du være logget ind, og så kan vi se her, at der kan vi se med profiler her, så kan man trykke, og så kan man kigge på ens profil, og så kan man se ens information, og så kan man rette noget af det. Du kan ikke rette dit navn, men du kan rette stort set næsten alt andet. Og du kan selvfølgelig også skifte password. Ja. Så det var den video. Sådan laver man en bruger på vores hjemmeside. Jeg håber, at den lille guide, den hjælper jer. Og ellers så må I lave en helpdesk på vores hjemmeside, og vi besvarer hurtigst muligt. Hej.